For cirka 6 måneder siden, der sad jeg i en lerhytte. Natten inden, der havde jeg delt et meget intimt og fint øjeblik med en edderkop. Men den her dag havde jeg det rigtig dårligt, og jeg ønskede, at jeg havde lyttet til et råd, som jeg havde fået af en hysterisk svensker 5 år tidligere. Da jeg blev færdig som student, så tog jeg til Grækenland, Thessaloniki, hvor jeg gik på universitetet og læste græsk sprog og kultur. Jeg boede i en meget snusket lejlighed sammen med 4 andre personer, og der var mange edderkopper og kakelakker. Men der var aldrig nogen, der havde fortalt mig, at edderkopper og kakelakker er ulækre. Så jeg levede egentlig fint sammen med dem, og jeg slog dem ikke ihjel. Når jeg så nogen, så skubbede jeg dem lige udenfor på en avis. Men så flyttede Åsa fra Stockholm ind, og hun var vildt bange for edderkopper og kakelakker. Hun prøvede at slå dem ihjel på alle mulige måder. Hun skreg, når hun så dem. Og hun blev rigtig sur på mig, når hun så, at jeg ikke slog dem ihjel. Så råbte hun, Julie, du skal slå dem ihjel, du skal slå dem ihjel. Og al den her frygt og væmmelse, den smittede faktisk af på mig. Så i årene efter, så blev jeg selv ret bange for edderkopper. Derfor var det også med en vis frygt, at jeg bookede en 6 måneders rejse til Indien her tidligere på året. For jeg vidste jo godt, at der ville være kryb. Men jeg kom til Indien, og jeg havde det faktisk relativt afslappet. Måske fordi jeg var på et ashram, hvor jeg dyrkede yoga og meditation. Men så var der en aften, hvor jeg skulle ind og sove i min lille hytte. Der var fuldstændig stilhed, stjerneklart. Alt var smukt. Jeg var i en zen-agtig afslappet tilstand. Jeg kommer ind i mit lille rum, hvor der ikke er noget elektricitet. Jeg lægger mig på min madras. Og pludselig så kan jeg høre noget, der kravler på gulvet. Højt. Så jeg bliver bange og griber ud efter min lommelygte. Tænder for den, og lige der i spotlightet, der er der en ret stor edderkop. Og med det samme så frøs mit blod til is, og jeg tænkte straks, hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg gøre for at flygte? Kan jeg vække nogen, der skal komme og slå den ihjel? Skal jeg så udenfor? Hvad skal jeg gøre? Men så var det som om, at edderkoppen og jeg, vi ligesom delte et øjeblik, hvor vi kiggede på hinanden. Og i min sendagtige tilstand tænkte jeg, jamen, edderkoppen og jeg, vi er jo gjort af det samme stof, og vi burde leve sammen i fredelig sameksistens. Så jeg valgte at slukke lommelygten og lægge mig til at sove. Næste morgen, så vågnede jeg så ved en vild smerte i min venstre arm, og da jeg kiggede på den, så var den hævet til dobbeltstørrelse og helt rød. Jeg viste den til min yogalærer, og han kørte mig straks til hospitalet, som viste sig at være en lerhytte med en gammel mand i. Og den gamle mand, han kom ud, kiggede på min arm, og så hentede han et mærkeligt apparat, hjemmelavet med gummislanger og kokosnødder, for at suge væske ud af min arm, og derefter lægge et urtekompres omkring den. Og vi begynder at snakke. Han spørger, hvad jeg hedder, men jeg siger Julie, og han fortæller mig, ja, du er blevet bidt af en edderkop. Den er ikke giftig, kun lidt, men du har haft en meget, meget voldsom reaktion. Og først der kommer jeg i tanke om edderkoppen fra natten før, og jeg fortæller ham om den. Og han siger til mig, jamen Julie, når du ser en edderkop, så skal du slå den ihjel.